Mit navn er Michael, og jeg vil støtte dig i en kraftfuld start på dagen, der harmoniserer din krop, balancerer dit nervesystem og fylder dig med frisk, revitaliserende energi. Uanset om du er gående, siddende eller liggende, så sørg for, at du føler dig tryg og afslappet. Lad kroppen finde sin naturlige rytme, og begynd at trække vejret dybt og roligt. Lad nu hver indånding fylde dig med frisk energi, og hver udånding give slip på spændinger og blokeringer. Og vi vil nu arbejde sammen mod en følelse af fornyelse, indre ro og en dyb tilstedeværelse. Og du er klar til at skabe fri energi i kroppen og i sindet. Når vi er færdige, vil du stå stærkere og mere klar til at møde alt, hvad dagen har at tilbyde. Start med at gøre dig det helt behageligt. Luk øjnene og begynd at fokusere indad. Tag en dyb fyldig indånding gennem næsen og træk vejret helt ned i maven. Fyld nu brystet og lad energien stige til toppen af dine lunger. Hold vejret her et kort øjeblik. Mærk fylden og giv så slip med et dybt, forløsende suk. Mærk hvordan kroppen begynder at falde til ro og lande i dette øjeblik. Gentag dette 2 gange i dit eget tempo. Hver gang du ånder ud, lad bekymringer og frygt og spændinger forlade dig. Tillad dig selv at lande og være fuldstændig til stede og rolig. Træk vejret ind gennem næsen og langsomt ud gennem munden. Hvert eneste åndedrag beroliger kroppen mere og mere. Og hvis sindet begynder at vandre, så før det kærligt tilbage til dit åndedrag. En indånding ad gangen. Med hver indånding trækker du liv og energi ind i kroppen. Og med hver udånding giver du slip på alt, hvad du ikke længere har brug for. Forestil dig, at hver indånding er som en ny bølge af energi. Lad det flyde gennem kroppen, foryngende og forfriskende, og giv dig selv lov til at synke dybere ind i din egen rytme. Lad din opmærksomhed falde til bunden af din rygsøjle. Forestil dig et varmt, rødt lys, der pulserer stille. Føl en forbindelse til jorden under dig, stærk og støttende. Og gentag stille for dig selv. Jeg er tryg. Jeg er jordet. Jeg er støttet af jorden, som holder mig i balance. Træk vejret dybt ind, og med hver udånding se for dig, at blokeringer opløses, og energien begynder at flyde frit. Bring nu din opmærksomhed til området lige under din navle. Se for dig et varmt orange lys, som danser og bevæger sig. Det er dit centrum for kreativitet og passion. Og gentag stille for dig selv. Jeg skaber mit liv med kærlighed og glæde. Jeg åbner mig for nye oplevelser og dybe forbindelser. Lad din åndedrætsrytme føles som en strøm af energi, der flyder uden modstand. Fokuser nu på området lige over din navle, i midten af din mave. Visualiser et kraftigt gult lys, der skinner som solen. Dette er din styrke og dit selvværd. Og gentag så stille for dig selv. Jeg elsker mig selv. Jeg er stærk. Jeg er værdig og i stand til at skabe det liv, jeg ønsker. Træk så vejret dybt ind og mærk, hvordan lyset i dig vokser og styrker dig indenfra. Flyt nu din opmærksomhed til midten af dit bryst og forestil dig et blødt grønt lys, der fylder dig med varme og kærlighed.
Det er dit centrum for relationer og taknemmelighed. Gentag stille for dig selv. Jeg er taknemmelig for kærligheden i mit liv. Jeg er åben for dybe relationer og ægte forbindelse. Føl nu varmen i dit hjerte strømme ud i din krop og ud til dem du holder af. Flyt herefter opmærksomheden til området omkring din hals. Visualiser et klart, blåt lys, der pulserer roligt og stærkt. Det er centrum for din kommunikation og evnen til at udtrykke dig i sandhed. Gentag stille for dig selv. Jeg taler min sandhed med klarhed og kærlighed. Jeg lytter med åbenhed og tillid. Mærk hvordan lyset i din hals bliver stærkere og klarere for hver indånding. Forestil dig at dine ord og tanker flyder frit som en harmonisk strøm, der forbinder dig til verden omkring dig. Flyt nu din opmærksomhed til midten af din pande, lige mellem dine øjenbryn. Se for dig et strålende, lille lys, som vibrerer med klarhed og indsigt. Det er centrum for intuition og indre visdom. Gentag så stille for dig selv. Jeg ser klart. Jeg stoler på min intuition og vejledning fra mit indre. Og mærk så, hvordan energien i din pande åbner sig og giver plads til nye perspektiver og en dybere forståelse. Føl, hvordan du bliver forbundet med en højere visdom. Bring nu din opmærksomhed til toppen af dit hoved og visualiser et blændende hvidt violet lys, der strømmer som en kilde fra himlen til dig. Det er dit centrum for åndelig forbindelse og universel bevidsthed. Og gentag så stille for dig selv. Jeg er forbundet med universet. Jeg er et med alt der er. Og føl hvordan lyset strømmer ind i dig og fylder hele din krop med renhed, kærlighed og klarhed. Og lad energien forbinde dig til en større helhed, som du er en del af. Forestil dig nu, at der er et lysende energifelt lige over dit hoved. Lidt højere end dit krone. Dette felt vibrerer i alle farver som en strålende, levende lys, der repræsenterer dit ubegrænsede potentiale og adgang til højere dimensioner. Og gentag så stille for dig selv. Jeg er ubegrænset. Jeg skaber fra uendelige muligheder, og alt hvad jeg ønsker er allerede på vej. Se så for dig, hvordan det energifelt sender lys ned gennem alle andre energicentre, forbinder dem og bringer dem i perfekt balance. Mærk en ro og styrke fra denne uendelige kilde af energi. Vi vil nu rense styrkeenergien langs din rygsøjle. Træk vejret dybt ind på 4, 3, 2 og 1. Og visualiser energien stige fra bunden af rygsøjlen op til toppen af dit hoved som en lysende strøm. Hold nu vejret i et øjeblik, og mærk energien bevæge sig frit. På udåndingen 2, 1. Lad energien strømme blidt nedad igen og rense og balancere hvert energicenter. Mærk bølgen starte i maven og forestil dig, at den energi du trækker ind fylder dig helt op. Lad hver indånding skabe en cirkelenergi, som bevæger sig frit og stærkt gennem kroppen. Vær opmærksom på alle de små fornemmelser, der vågner. Gentag dette 3 gange i dit eget tempo, og tillad energien at strømme frit og let. Næste, tag en dyb indånding. Fyld lungerne helt op. Og når du er klar, lad luften glide ud med ro. Vær i denne strøm og mærk den energi, der er blevet skabt inden i dig. Tag en fuld indånding. 4, 3, 2 og 1. Hold og spænd lidt i bækkenbunden og se for dig, hvordan energien stiger fra bunden
og hele vejen til toppen af dit hoved, som en kraftfuld strøm af livskraft. Og når du er klar, lad langsomt luften slippe ud og vend tilbage til en blød rytme. Lad energien flyde og forbind dig dybt i din krop. Mærk, hvordan hver celle fyldes med liv. Fortsæt nu med at trække vejret i dit eget tempo. Vær til stede. Værdsæt det øjeblik. Og mærk, hvordan energien pulserer og bringer en dyb ro og klarhed ind i dig. Tag endnu en gang en stor indånding. Slip langsomt. Og lad kroppen give lov til at flyde med i taknemmelighed for hvert åndedrag. Når du er klar, bring dit opmærksomhed til hele din krop. Se dig selv som et strålende væsen af lys, omgivet af kærlighed og klarhed. Føl, hvordan energien cirkulerer frit, og hvordan du er i perfekt harmoni. Gentag for dig selv: jeg er et væsen af lys, kærlighed og uendelige muligheder. Jeg skaber mit liv med klarhed, glæde og i tillid til universet. Når du er klar, åbn langsomt dine øjne og kom tilbage til rummet omkring dig. Mærk, hvordan du er rolig, styrket og klar til at møde dagen med energi og fokus. Og mærk, hvordan din krop føles mere levende, mere fyldt med energi. Hvad end du mærker en lidt prikkende fornemmelse eller en dyb varme, træk vejret ind og tillad dig selv at føle det fuldt ud. Tag dig et øjeblik til at hvile i din energi og bær den med dig, når du fortsætter din dag. Og tak dig selv for, at du tog dig tid til at fylde den op.